Er her nogen? Husk, at de er døde. Hvad er tyre? Han er død. Nej! Han fik en blodprop i nat. Han døde cirka en time efter. Nej! Hvornår kan vi komme til at se ham igen? Han skal begraves. Det er brugt. Skal vi ikke lave et indbrud for at mindes ham? Ah, det plejer altid at huske i de lokale lægger. Ja, hvad så? Han er her ikke mere. Ej, vi Og gør det er i hvert fald mig, der er den klogeste, så det er mig, der... Vi gør det sammen. Okay. Vi ses i min lejlighed. Yes. Hvad så, Benno? Vi skal lige have talt lidt om det. Om det med brækket. Ja, hvornår gør det? Hvor gør det? Jamen, vi gør det på Ringkøb skole. Det er nemme. Kl. 24.25. Altså 25 minutter over midnat. Ja. Med TNT. Ja. Okay, vi ses. Ses. Jeg ser der dynamitten i døren. Så. Skynd dig, jeg springer den om 10 sekunder. Hold kæft, Jens Bask. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nummer staten. Afsted, Benno. Vi stjæler koden til deres server, så vi kan hacke os ind i deres karakterbøger. Top nice der. Ordentligt sygt. Det er her, de gemmer den. Lad os skynde os at skride. Stop you! Vi laver karakteren op. Vi laver karakteren op. Top nice der. Cut, Ellie, cut. Dennis! Er der nogen? Det skal lige være færdigt. Nej, du skal ikke kille den, jo. Det ved jeg. Hov, ups. Er der nogen? Jeg laver den. Husk, at de er døde. Husk, at de er døde. Hvad du siger? Nej, det stopper. Jeg kan heller ikke filme jer. I skal helt derhen. Ja, det er virkelig lidt. Ja, start forfra. Ja. Nu. Ja, okay. Prøv at filme. Nej.